Velkommen til Lolland Falsters lokal TV. Det her er TVM. Og vi skal for en sidste gang runde EM i fodbold, hvor Danmark jo gjorde det ganske udmærket. Semifinalen nåede de til. Og I har jo måttet afvise nogen her til aften. Der må kun være 500 inde på området her. Hvordan kan det være? Jamen, det er jo de coronaregler, vi er ramt af lige nu, og det er pivævligt. Også i Maribo lykkedes det at få sat storskærm op til semifinalen i onsdags. Og der begyndte vi at lege lidt med tanken om ikke at forlænge den kontrakt, og hvad kunne vi så renovere for her i bymidten for at skabe mere liv. Og i Maribo har man netop præsenteret færdigrenoveringen af det gamle rådhus, Kvades bygning og magasinet. Nu kan kommunen bruge dem til kontorer. Nu har den lokale musiker Danny Wigman meldt ud, at der bliver en festival igen i år syd for Nykøbing. Jeg er deltager på Team Rynkeby Storstrøm, og vi cykler for at samle penge ind til børn med kritisk sygdom. Det er børnekræft, og det er børnelungesygdom. I lørdag startede Team Rynkeby Storstrøm op på et cykelløb, der går hele Danmark rundt. De kom forbi torvet i Nykøbing. Og så har der endnu en gang været madmarked på Axeltorv i Nakskov, og samtidig var der musik. Også i Maribo er det tid for markeder. Det er hver onsdag i juli måned, og der var masser af mennesker på torvet sidste onsdag. Nykøbing Falster Turistforening starter igen op med at synge solen ned ved Slotsbryggen i Nykøbing. Første gang er nu på onsdag. Vi skal også høre nærmere omkring Maribo Jazz Festival, for godt nok er selve festivalen aflyst for i år, men på fredag bliver der en minifestival på en dag. Der har også været festival i Nakskov. Det var Skansen-festivalen, som netop er blevet afviklet. Noget tid efter kom et par 20 forbi og så den åbne dør. I Kjeldskov var der gudstjeneste i det fri i søndags. Både med sang, musik og sandwich. Nu er det nye varmeværk i Rødby næsten klar til at blive indviet. Vi taler med formanden. Ja, den startede sidste år med at bygge fundamentet, så de kunne få maskinen sat ind. Og så, da maskinen var kommet ind, så havde man jo mulighed for at sætte de store stålbuer op. Sidst i TVM-nyhederne skal vi rundt om torvet i Nykøbing, hvor der de seneste fredage har været torvejazz. Også i fredags, hvor det på trods af regnvejret tiltrak en del mennesker. Efter nyhederne fortsætter vi først med et tilbageblik til sidste års Wigman Festival på Sydfalster, og derefter skal vi med til lørdagens foodmarked i Nakskov og også høre musik. Rigtig god fornøjelse. Det her er TVM-nyt med de lokale nyheder. Og først skal det handle om lokale arrangementer i forbindelse med EM i fodbold. Der var mange, der bed negle i onsdags, da Danmark mødte England ved EM-slutrunden. Og alle kender jo desværre resultatet, hvor England vandt 2-1. Her ser vi billeder fra starten af første halvleg, men lad os lige skrue tiden tilbage til inden kampen gik i gang. Vi er på torvet her i Nykøbing, hvor der skal være EM-kamp. Det har der jo været igennem de sidste mange uger. Og kan du lige starte med at fortælle, hvordan er det forløbet indtil nu? Det er forløbet ganske fint, og stemningen er super, super god. Det kan du jo se her i dag. Det er rigtig godt. Og man kan jo se, at mængden af mennesker har vokset gennem de her kampe her fra de indledende, og så til nu, hvor vi jo altså er i semifinalen. Ja, vi har faktisk haft 500 inden hver gang på vores aktivitetsareal. Så hver gang Danmark har spillet, så er der været fuld hus. Og I har jo måttet afvise nogen her til aften. Der må kun være 500 inde på området her. Hvordan kan det være? Jamen, det er jo de coronaregler, vi er ramt af lige nu, og det er pivævligt. Men vi ville jo rigtig gerne have haft rigtig mange flere mennesker, men det kan ikke lade sig gøre. Det er som det er. Men så udenom her på torvet, der må så også være mennesker, så hvad vil du skyde på? Der er sådan en aften som i aften her.
Ja, der er vel det dobbelte, vi skyder på, men det er svært at vurdere. Og det har jo også været noget af det arrangement at stable på benene, altså både økonomien og tilladelser og så videre. Kan du fortælle lidt om det? Ja, altså det er jo noget, vi har planlagt længe. Faktisk har vi jo planlagt det allerede til sidste år. Men det er jo ikke noget, der lige sådan bare hurtigt opstår, når det er så stort et arrangement som det, vi har her hos os. Så vi har jo endda investeret i storskærm og andre ting og sager, så det her, det kan lade sig gøre. Og så har vi jo selvfølgelig alt med frivillige og ølvogn og alt det, der skal være her, for at vi kan lave den gode stemning. Og det er Erhvervs- og Cityforeningen, altså vores Nykøbing, som der står bag det, og som også økonomisk bærer det. Ja, det er det. Du må have en god fornøjelse, en god kamp her i aften. Jeg tænker, at du har jo sikkert travlt med at skal holde det overordnede overblik over det hele her. Ja, det har jeg. Det er ikke så meget fodbold, jeg får set i aften, regner med, men jeg håber, jeg får lov til at se målene. Tak skal du have. Velbekomme. Før kampen var der musik for at varme publikum op, og det har der for øvrigt været ved alle EM-kampene på torvet i Nykøbing. Vi er røde. Første aften, I skal se fodbold her i Nykøbing? Ja, det er det. Ja, det er det. Og hvorfor er I taget herop? For at mærke stemningen. Ja, for at støtte det danske landshold, jo. Hvor har I set de andre kampe indtil nu så? Altså, mig og min niece, vi har set det til fødselsdag. Ja, så har vi set det hjemme hos dig. Ja, så har vi faktisk set det hjemme i min pool den ene gang, ja. Og hvad har I af forventninger til stemningen her på torvet i dag? Det bliver rigtig godt. Det bliver rigtig godt, og vi vinder. Store forventninger, ja. Ja. Og nu sidder I jo lidt uden for området, hvor det hele det foregår. Var der optaget, da I kom? Ja, det var det desværre. Vi kom en halv time efter, der var blevet optaget. Så det var rigtig ærgerligt. Men kan I se her, hvor I sidder? Når vagten han lige rykker sig lidt, så kan vi godt. Det er perfekt. Ellers så rejser vi os jo bare op, jo. Og hvad skal der så ske efter kampen, hvis Danmark det vinder? Så skal vi jo selvfølgelig fejre det. Ja, det skal selvfølgelig. Men alt det lukker her ved 11-12-tiden, så der er jo ikke rigtig nogen sted, man kan fejre det. Så ryger vi videre et sted hen. Vi har alle sammen et hus. Godt. Jamen, I må have en rigtig god kamp. Tak skal I have. Tak, og lige måde. Og så gik kampen i gang mellem Danmark og England i semifinalen. Og Danmark kom hurtigt foran på et rigtig flot frispark. Der var jubel i første halvleg, men England fik udlignet. Men se så her, da England får tildelt et tvivlsomt straffespark, og Schmeichel først tager bolden. Men derefter bliver den sparket ind endnu en gang. 2-1 til England, som også bliver slutresultatet. Og dermed er Danmark ude, og når altså dermed ikke finalen ved EM. I går søndag skulle finalen så stå mellem England og Italien, og efter forlænget spilletid og straffesparkskonkurrence var det Italien, der blev europamester. Også i Maribo fik man med få dages varsel stablet et arrangement på benene, hvor man kunne vise fodbold på storskærm på torvet. Ligesom i Nykøbing var der restriktioner for, hvor mange der måtte sidde på området, nemlig maks 500 mennesker. Og i Maribo var man nødsaget til at tage betaling for alle publikummer, da det er ret dyrt at betale for rettighederne til at vise fodboldkamp på storskærm. Og her ser vi, da Danmark scorer første gang 1-0 mod England. Men derefter tog kampen en kedelig drejning, og vi kender alle sammen det triste resultat. Nu er magasinet i Maribo, ligesom Kvades gamle bygning og det gamle rådhus, færdigrenoveret. Her er vi inde i det gamle magasin, hvor der blandt andet fremover skal være byrådssal. Vi mødte borgmester Holger Skov Rasmussen i hans nye borgmesterkontor i Kvades gamle bygning. Ja, de kom til os for 3 år siden og sagde, at de ville rykke ud, og at de agtede at sætte bygningen til salg, om vi var interesserede. Og det var vi sådan set ikke i første omgang, for vi kunne ikke se, hvad vi skulle med sådan en bygning. Vi vidste godt, at hvis vi skulle have gang i den, så skulle den også mere eller mindre renoveres fuldt ud. I forvejen havde kommunen medarbejdere flere steder rundt om i Maribo. Blandt andet på Kidnakken, som man så kunne afhænde. Og der begyndte vi at lege lidt med tanken om ikke at forlænge den kontrakt, og hvad kunne vi så renovere for her i bymidten for at skabe mere liv.
også for at slå de her to fluer med et smæk, som det gør med, at vi får renoveret bygningerne, vi kan huse vores egne medarbejdere, vi får lavet en aktiv bymidte. Det ville jo have været forfærdeligt, hvis den her bygning her, som står lige op af kommunens rådhus, og lige op af det, den røde administrationsbygning, som de fleste også kender som kommunens administrationsbygning, og midt imellem, at der ville stå to bygninger, der bare ville forfalde. Og dermed fandt man penge til at istandsætte både magasinet, Kvades gamle bygning og det gamle rådhus. Senere her på sommeren kan du se et længere indslag, hvor vi bliver vist rundt af borgmester Holger Skov Rasmussen i de nyrenoverede bygninger. Danmark er så småt ved at lukke op efter de mange coronanedlukninger. Mange festivaler er i år aflyst, men der bliver en festival på Sydfalster, Vikman Festival. Det var der også allerede sidste år, hvor den varede en dag i august, lige præcis i den periode, hvor det blev tilladt, hvis man holdt sig under 500 publikummer. I år er grænsen hævet, og festivalen er også udvidet til at vare to dage. Det er Danny Wigman, der står bag Wigman Festival, og der er et bredt udvalg af rock- og folkbands, der spiller. Det er primært bluesorienteret musik, både lokale som Ørenes Bluesband, Valder, artisterne og flere andre er at finde i løbet af fredagen og lørdagen. Sidste år var TVM også med til Wigman Festival, og der fik vi lejlighed til at tale med arrangøren. Jeg er klar. Jeg er glad. Jeg synes, det virker. Der er gode bands, der er god stemning, der er mad, og folk kommer, og folk er glade. Jeg er stolt og glad. TVM vil også være at finde til Wigman Festival i år, som altså løber af stablen syd for Nykøbing, lidt før travbanen, den 6. og 7. august. Senere her i udsendelsen kan du se mere fra Wigman Festivalen 2020. Lørdag formiddag var der gjort klar på torvet i Nykøbing til at modtage cykelrytterne fra Team Rynkeby Storstrøm. De cykler for at samle penge ind til kræftramte børn, og de skal cykle hele Danmark rundt. Tidligere år har man cyklet til Paris, men det var ikke muligt i år på grund af coronavirus. Sidste år blev cykelløbet helt aflyst, men tidligere år har man taget turen fra Danmark og til Paris. Turen rundt i Danmark i år er næsten lige så lang som turen til Paris, og vi talte med nogle af deltagerne og de pårørende. Jeg hedder Mona, og jeg er gift med Brian Stenderup Nielsen, som cykler fra Team Rynkeby Storstrøm. De startede i dag fra Næstved i silende regn og er nu landet her i Nykøbing. Og ja, senere i dag kører de videre til Svendborg, hvor de skal overnatte, og så fortsætter de i morgen videre til Esbjerg, op gennem Jylland til Aalborg og ned til Aarhus. Så skal de til Holbæk, så skal de rundt på Sjælland og ender i Næstved igen på fredag efter ca. 1200 km på cykel. Så vi ønsker dem en god tur. Mange lokale er med som cykelryttere på Team Rynkeby Storstrøm og skal altså med på turen hele vejen rundt i Danmark. Jeg hedder Jakob Kargaard, jeg er deltager på Team Rynkeby Storstrøm, og vi cykler for at samle penge ind til børn med kritisk sygdom. Det er børnekræft og det er børnelungesygdom. Vi er landet i Nykøbing på dagens første stop, og vi skal cykle Danmark rundt og kommer hjem igen på fredag, hvor vi lander i Næstved 16.30 efter at have kørt ca. 1200 km. Fantastisk tur, fantastisk projekt, og jeg er med for syvende gang, og det er lige fedt hvert år. Hele turen rundt i Danmark er 1200 km, og målstregen ligger i Næstved, når man når dertil i løbet af ca. 7 dage. Jeg hedder Karin. Og jeg er det 6. gang, jeg er med. Heldigvis har vi cyklet i solskin de andre, det meste siden de andre år. Men i år har vi cyklet i regnvejr fra Næstved til Nykøbing, men det var simpelthen en fantastisk modtagelse, vi har fået her. Det er altså bare noget, der varmer. Kaffen smager bedre, og vi glæder os endnu mere til at cykle videre. Vi skal til Tårs og videre Bosbjerg, og så cykler vi til Svendborg overnatter der. Og så gjorde man klar til starten igen fra Nykøbing Torv og i retning mod Tårs, hvor man skulle over med færgen. Til næste år satser man på igen og kan køre hele vejen til Paris. Baby tonight.
Flere gange hen over sommeren er der det berømte madmarked på torvet i Nakskov, foodmarked som det kaldes. Den 3. juli var der igen marked, og der var mange, der mødte op, selvom det var lidt halvtrist vejr. Der var også arrangeret musik ved lejligheden. Næste gang der er foodmarked på Axeltorv i Nakskov er den 7. august, og det er altid mellem 10 og 13. Sidst her i udsendelsen kan du se mere fra foodmarked og høre musikken fra arrangementet. Også i Maribo holder man marked. Det er de kendte onsdagsmarkeder, og der var vejret noget bedre sidste onsdag. Hver onsdag i juli måned er der marked på torvet, hvor der er opstillet forlystelser for børnene, der er mulighed for at sidde i skyggen og få en kølig pilsner, og så er der forskellige lokale bands, som underholder. Onsdag starter man fællessang ved Guldborgsund, hvor man synger solen ned. Det er den 14. juli, og det er kl. 20.30 ved Sofieholmen. Det er arrangeret af Nykøbing Falster Turistforening og Visens Venner, og var også et stort tilløbsstykke, da man senest i 2019 afholdt Syng Solen Ned. Dengang deltog der op mod 700 sangglade personer per aften. Det er i alt 4 aftener, det foregår, og altså første gang nu på onsdag. Næste arrangement vil blive den 21. juli, ligeledes kl. 20.30. I Maribo bliver der jazzfestival i år, men en begrænset en. Den varer kun en dag, og det bliver fredag den 16. juli. Sidste år aflyste man helt på grund af covid-19, men i år har man altså valgt at lave en lille gratis festival. Det hele foregår på torvet i Maribo og starter kl. 10 med streetparade. Og så løber det ellers i løbet af dagen frem til det sidste band, der går på kl. 16. TVM vil selvfølgelig lave en reportage fra dagen, og det er altså nu på fredag den 16. Den 3. juli afholdt man Skansen Festival i Nakskov. Der spillede en bred vifte af bands, både lokale og nationale, og det var i alle genrer inden for rockmusik. Vi talte med et par af arrangørerne om baggrunden for festivalen. Det er jer, der står for det her arrangement. Hvordan er det ikke kommet i stand, og hvorfor? Det startede sidste år, hvor vi egentlig skulle have været på Roskilde. Det blev så lukket ned. Så var vi sådan lidt et Facebook-opslag, sådan lidt lidt sjovt at sige, at skal vi holde en Roskilde-festival i Baghaven. Så det var altså med inspiration fra Roskilde Festivalen, som både sidste år og i år er aflyst. Så man lavede en miniudgave i baghaven. Senere på sommeren viser vi mere fra Skansen Festivalen i Nakskov. Noget tid efter kom et par 20 forbi og så den åbne dør. Her ser vi billeder fra gudstjenesten i Kjeldskov, som var rykket ud i det fri i søndags. Det var sognepræst Stine Rugård Sylvest, som stod for højmessen. Der var også sang og musik til de mange fremmødte. Imens at borgerskabets kvinder, de passerer. Efter gudstjenesten blev der budt på sandwich, og det blev der taget godt imod i sommervarmen. Nu er man snart ved at være færdig med Rødbys nye varmeværk, og i den forbindelse talte vi med driftsassistent og formanden for Rødby Varmeværk. Så hele projektet startede i 2019, september måned, hvor vi nedsatte byggeudvalg for at finde ud af, hvilken kedel vi skulle have, og hvordan det hele skulle se ud. Og så startede vi ellers sidste år i september måned, hvor vi havde første spadestik
herovre ved det gamle værk, og så fik vi lavet den nye vej her i løbet af september-oktober, og så gik man i gang med at støbe fundamentet, kan vi sige. Og så stod der jo noget plads parat, kan vi sige, hvor vi så kunne få vores kedel ind, og det skete her i januar måned 2021, og så er det gået pænt hele vejen med, at alt har fulgt tidsplanen, og vi bliver færdige her nu og afleverer bygningen den 12. juli kl. 12. Der overtager vi bygningen fra entreprenøren. Kedlen bliver så lidt senere. Den skal stadigvæk køres ind og testes. Men vi regner med at være helt klar til vores fyringssæson, der starter i september 2021. Ja, den startede sidste år med at bygge fundamentet, så de kunne få maskinen sat ind. Og så, da maskinen var kommet ind, så havde man jo mulighed for at sætte de store stålbuer op, og så fik vi sat væggene op, betonvæg, der blev rejst efterhånden, så det er jo betonelementer, der er sat op. Vi var nødt til at sætte kedlen, inden vi begyndte at sætte bygningen op. De fleste af vores halmleverandører, de kommer og leverer halm med traktor, så kommer de ind i den ene ende og bliver vejet, hvor efter vi tager vandprøver af hver enkelt balle, og så læser vi dem af med truck og stiller dem direkte ind på gulvet, hvor der så er en automatisk kran, som tager halmen og kører den direkte ind i fyret. Så det kører fuldstændig automatisk. Selve rammen, den har været 53 millioner, og så har vi så valgt at få gjort nogle ting undervejs i forbindelse med blandt andet den akkumuleringstank, der står her ved siden af. Den har vi valgt at gøre 500 kubikmeter større, fordi når først det er bygget, så synes vi, det er for sent at begynde at lave om på tingene. Og det viser sig at være en god investering, fordi mange gør det, at de får lavet en større tank, efter de har nu konstateret, at der er værdi i at kunne varme vand op om natten, og så sende det ud til forbrugerne næste morgen. Så det bliver lidt dyrere, men alt sammen inden for en ramme, hvor det ikke betyder noget for prisen for borgerne. Borgerne får den samme varmepris fremad, som de har nu. Så det er et godt spørgsmål om, at vi har det som en investering i, hvad vi tror på, fremtiden kommer til at indebære. Der er alt fint råd til det, for vi kan sige, at det gamle varmeværk, det var så nedslidt, så vi allerede nu her var nødt til at lave nogle, kan vi sige, udbedringer, som kostede velvidende, at de kun skulle holde et halvt år, men vi har været nødt til det, fordi vi stod midt i fyringssæsonen og havde nogle situationer, hvor der var utætheder, der gjorde, at det skulle laves nu. Så det var nedslidt, er nedslidt. Det nye varmeværk er jo en større kapacitet, det kan bedre klare den belastning, vi kommer ud i. Så i dag har vi et varmeværk på 6 megawatt, det nye er på 8, og det er så beregnet på at kunne køre 20%, så vi kommer op på 9,6 megawatt i ydelse. Og det passer fint til den forbrugermængde, vi har i dag på 1050 forbrugere. Vi slutter TVM-nyhederne af med lidt billeder fra torvet i Nykøbing. I fredags var der endnu en gang torvejazz, og på trods af det lidt kedelige regnvejr, var der en del, der var mødt op og sad i tørvejr under de opstillede parasoller og telte. Det var bandet Jazz Vegas, der spillede, og der er de fleste fredage hen over sommeren jazz eller anden underholdning på torvet i Nykøbing. På onsdag kan du se mere fra Jazz på torvet i Nykøbing. Og nu fortsætter vi udsendelsen med et tilbageblik til Wichmann Festival sidste sommer. Det var lige det, jeg havde drømt om, at vi starter festivalen med en ordentlig omgang blues. Det er dejligt, det varmer mit lille hjerte. Der er mange, der spørger, hey, det der program der, hvor finder man det? Ja, der bliver I nødt til at have fat i jeres telefon, og så skal I ind på Wichmann Festival, og så skal I ind på begivenheden Wichmann Festival, og så ruller I ned og siger detaljer, og der kan man se programmet for i dag.
Det koster jo penge at trykke flyers, jo. Blown away. Jeg er klar. Jeg er glad. Jeg synes, det virker. Der er god bands, der er god stemning, der er mad, og folk kommer, og folk er glade. Jeg er stolt og glad. Ja, fordi folk de kommer nemlig med godt humør, og der er godt, altså der er bare fest i stemning, og det hele jo. Og det kan du godt mærke, eller hvad? Det kan jeg godt mærke. Jeg får masser af skulderklap og support. Det er fedt. Altså, jeg er klar. Vi er klar igen til næste år. Hvad med musikerne? Hvad er deres mening om det her? Jamen, det er det samme. De klapper mig også på skuldrene og siger, fedt mand, vi bakker op, vi vil gerne spille. Og de hygger sig bagved, kan man også. De hygger sig også derop, så det er godt nok. Så ved det, så vidt jeg kan huske, jo sidst du var foran os, jo, så sagde du selv, at det var for din egen lomme. Jo. Ja. Er det indtjening inden nu? Altså, det kommer an på, hvor mange fadøl vi får solgt. Så ja, det, måske går det i nul, måske går der plus, så musikerne også kan få noget løn. Det kunne jeg godt tænke mig. Det er ligesom det. De skal også have det godt. Hvordan er det egentlig at have en anden rolle, end du plejer normalt at være? Altså, du er ikke musiker lige med det samme, men du er rent faktisk også en, der ligesom introducerer folk til, hvad der kommer nu til at ske. Ja, det skal man jo øve sig på. Altså, det er jo lidt anderledes, men altså, jeg prøver. Altså, jeg har ikke alle de der jokes i lommen og kan lave alt det der. Jeg kan jo egentlig bare spille, men altså, det er jo også en del af det, så det må jeg jo bare gøre. Jeg har ikke nogen andre til det. Så. Og hvornår er lige vi kommer til at sætte op på scenen? Oh, ja, det kan jeg faktisk ikke lige pt. Huske, men senere, jeg mener det er klokken 17-18 stykker. Ja, du kommer til at spille et par gange, er det ikke sådan? Jo, jeg har mit eget Vigman, og jeg har Rosewood Blues Band. Så er jeg også lige med på sidelinjen i Jacobsen. Og så er jeg også blevet inviteret op af Sorte Fugle til lige at spille lidt. Så jeg får travlt. Det er så først i aften, vi kommer til at se dig så? Ja, det er det. Når mørket sinker sig, så kommer udyrene frem. Det ser vi også meget frem til. Tak fordi vi må forstyrre dig ganske kort, Danny. Selvfølgelig. Vi kommer igen til næste år, ikke? Ja. Selvfølgelig gør vi det. Det kan godt være, at vi holder en festival. Så tænkte jeg, at det gør de måske om nogle år. Men så lige pludselig, så hørte jeg, den 1. august, der skulle være festival. Om ikke jeg havde lyst til at komme ned og støtte lidt op om det. Og så tænkte jeg, det var da helt vildt. Tænk sig en festival i de her coronatider, hvor Roskilde Festival og alt muligt andet, det lukkede ned. Det synes jeg bare helt fantastisk. Så jeg var med hernede for nogle dage siden og havde taget kopier og var med og nede ved scenen og støtte op om det her. Og så selvfølgelig kommer på dagen og hjælper til. Jeg synes, det er helt fantastisk at være en del af sådan et projekt. Ja. Hvordan synes du stemningen er? Jeg synes, det er en god stemning. Det er jo, fordi det at lave sådan en stemning, hvor folk sidder ned, man kan jo se, de sidder og nyder det, og de er bare glade. Solen, den har skinnet. Lige nu er der en sky. Men de nyder at komme ud, og man snakker med alle mulige. Der er en top humørstemning. Det er skønt, ja. Har du så mødt nogle af musikerne? Jeg har ikke snakket med nogen af musikerne. Jeg kender kun Danny, så jeg har ikke snakket med nogen af dem. Nej, det har jeg ikke. Nej. Har du ikke inviteret dig selv på backstage? Jo, det håber jeg, jeg kan gøre senere til at komme om på backstage og lige snakke med dem. Men nu har jeg været optaget af at tage lidt billeder lige her fra starten, fordi jeg synes bare, at man blev helt høj af at se sådan en start, det hele fik hernede. Og lyden og det hele og musikken, det lyder jo godt.
Og man skal jo lige huske, det er første gang, det her, det løber af staben. Jo, jeg synes, det er stort. Og prøv at se her, der kommer folk gående. Der er en hel del, der har købt billetter på dagen. Ja. Der er pølsevogn, der er bagel, der er smykker, der er kaffe og kage, der er ølvogn, der er det hele. Så hvad mere kan man ønske sig? Ja. Hvis ikke jeg skal på en udlandsrejse næste år, så kommer jeg. Det lover jeg. Ja. Og så er vi især, hvis vi skal sætte kryds i kalenderen, vi ved det allerede her om en måned, så vil jeg komme. Ja. Whoa, hey, here we go, Charlie! You held the key to my heart, then you built yourself a door. And you gave me back a piece of me, I didn't know that I was missing. Now the only thing I wanna be is the one whose lips you're kissing. You're my sunshine in the darkness. Jamen, jeg er blevet inviteret af den kære Danny Wigman. Han ringede til mig for nogle uger siden og sagde, hey David, jeg skal samle nogle musikere til det her arrangement, og du er en af dem, og tag dig lige og kig forbi, gider du? Og jamen, der har jo været, jeg vil ikke sige mangel på jobs, men alt det her corona-ting og sådan noget, det har ikke været helt let at være musiker. Så det er så skønt at få muligheden for noget, der rent faktisk er rigtigt. Altså, at der er virkelig en fed stemning, og folk er glade, og du har den der festivaloplevelse, ikke? Så det er super fedt. Prøv lige at beskrive festivalsfølelsen. Jamen altså, folk er glade. Folk sidder ude på noget græs, og de drikker noget fadøl, og de er hyggelige. Og der er nogle dudes med noget langt skæg og nogle mærkelige filthatte, og der er noget festival over det synes jeg. Det hele det der, smid et eller andet op på en mark, og så komme med noget musik og et par boder, og jeg er cigøjner, så jeg har også det der krammergen i mig, så det er super fedt. Så er du klar til at komme på scenen lige om lidt? Det er jeg i hvert fald. Det, jeg glæder mig helt vanvittigt meget. Kommer der nogle spændende numre i aften? Der kommer jo en 10-nummers tid af min egen, og jeg regner med at spille et nyt nummer, jeg har lavet, om hele den her plejehjemsmisære, der har været. Så lidt samfundskritisk et eller andet. Den glæder jeg mig rigtig meget til, fordi den har jeg aldrig spillet live før. Nummeret er kun et par dage gammelt. Hvis jeg kunne, så havde jeg sørget for, vi ikke skulle være vores vej, hvis det var op til mig. Tusind tak. Lige om lidt, så kommer der en Danny Wigman og spiller. Jeg ved ikke, hvad det er for en starut. Det kan I vælge at køre hjem og holde pause, eller hvad I vil. Jeg vil gerne have lov til at præsentere jer. Så tænker I lige, er det jakken, der er krympet? Eller hvad er det, der er sket her? Jo. Jeg vil gerne præsentere en mand, som i kredse, der når helt... Ja, du kan lige gå ud. En mand, der i kredse, der er helt inde omkring Brøndby Øster, bliver beskrevet som manden, som er sådan fræk på den uartige måde. Mine damer og herrer, tag godt imod Danny Wigman. Nu gider jeg ikke spille. Nå, skål for syv søren. Det var lidt lang tid om det der skål, synes jeg nok. Tak for den gode præsentation, Roddy. Jeg synes faktisk, at den jeg klæder dig bedre end mig. Nå, jeg har givet mig selv lov til at spille. Der var ikke flere, der ville spille. Så må jeg selv trække den. Så skål. Så skal I høre noget Loop Station og noget One Man Band. Så må I se, hvordan det går. Er I med på det? Ja, det var ikke højt nok. Er I med på det? Det er i orden. Skål. Thank you.
Mine damer og herrer, the band! Jeg tror, at banen kan spille videre, ikke? Faktisk, så vidt jeg kan tælle, så er vi lige under 100. Så det er faktisk til at der står op og danse. Don't know what I done this time. Falling in
this game. I said, baby, baby, can you see my pain? Baby, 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 I'm in love again. Baby, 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 can you see my pain? Baby, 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 I'm in love again. Kiss me, and I'll kiss you back. So much love, it will snap your neck. I don't know what my heart will say if you turn my loving ways away. I say, baby, baby, can you see my pain? Say, baby, baby, I'm in love again. Say, baby, baby, can you see my pain? Say, baby, ah, det er godt. I'm in love again. Baby, baby, baby. Have you seen my pain? Baby, baby, baby. I'm in love again. Close your door, you don't have to worry no more. Cause I'll be old, maybe tonight. Shut the light, shut the shade. You don't have to be afraid. Cause I'll be old, baby, tonight. The mockingbird's gonna sail away. We gonna forget it. The big fat moon's gonna shine like a spoon. Gonna let it, won't regret it. Kick your shoes out, we do not feel. Bring your bottle. Oh, hey. Cause I'll be old, baby, tonight. Sail away, we're gonna forget it. The big fat moon's gonna shine like spoon. Don't let it, we won't regret it. Kick your shoes out, but do not fear. Bring your bottle, oh, hey. Cause I'll be your baby tonight. We gotta get it. Big fat moon's gonna shine like a spoon. Gonna let it, won't regret it.
you, Jesus. We do not fear. Bring your battle over here. Cause I'm the road.
Stand by me.
by me, stand by me. Whenever you're in trouble, won't you stay? Stand by me, stand by me, stand by me. Udsendelsen slut. Det her, det er billeder over Saxkøbing. Vi er tilbage igen på onsdag kl. 22 med mere lokal-tv fra Lolland og Falster. Tak for nu og på gensyn.